Jeg drømmer om at spise mig med i nudler og spaghetti, samt en stor, sund sild, man kunne blive for Eddie. Jeg er Abraham DeLazy, Giuseppe Casey, Thomas O'Malley, O'Malley den vilde kat. Jeg strejfer altid om, gør som jeg har lyst. Alle vegne hvor jeg kom, frygtede man min røst. Når jeg går igennem byen, rygtes det som et lyn. Ja, og møder jeg en fin lille mis, jeg kan lide, så præsenterer jeg mig, fordi jeg er Abraham DeLazy, Giuseppe Casey, Thomas O'Malley, O'Malley den vilde kat. Monsieur, deres navn synes at stamme alle vegne fra. Selvfølgelig. Jeg er den eneste kat af min slags. Hver kat i Europa ved, hvad jeg er for en. Snart på den grønne gren, og snart på gadens sten. På landet og i byen har mit navn vakt vild panik. Men stol kun på mig, jeg følger dig på vej som en mis. Magnifique miau. Mand, en vild kat. Shh, hør lige. Jeg er noget helt for mig selv. Jeg er fri og klog. Hele verden har jeg her på min potekrog. Livet tager jeg som en spøg. Jeg nyder det dag og nat. Og går du med mig hen ad livets vej, garanterer jeg, du får det sjovt med mig. Yeah, Abraham DeLazy, Giuseppe Casey, Thomas O'Malley, O'Malley den vilde kat. Den er god nok. Sig til, jeg er parat, min skat. Yeah. Bravo! Virkelig flot. De er meget talentfuld. Tusind tak. Og hvad er så deres navn? Mit navn er Duchesse. Duchesse. Vidunderligt. Jeg er vild med det. Og deres øjne. Deres øjne er som safirer, der stråler og glimter. Det er som om man solen i dem skimter. Hvor romantisk. Tøsepjat. C'est très joli, monsieur. Meget poetisk. Selvom det vist ikke ligefrem er Shakespeare. Selvfølgelig ikke. Det er ren O'Malley, min skat. Jeg blev inspireret, og jeg kunne blive ved. Ikke mere nu. Forstår de, jeg er kommet i en slem knibe. I knibe? At hjælpe labre laver. Jamen, og smukke damer i nød, det er mit speciale. Nå, hvad er så problemet, deres dejlighed? Jo, det er yderst vigtigt, at jeg kommer tilbage til Paris. Så hvis de ville være så venlige at vise mig vej. Vise dem vej? Hvordan kan de spørge? Vi skal flyve til Paris på et flyvende tæppe. Side om side. Og stjernerne vil vise os vej. Bare os to. Hvor ville det være vidunderligt. 3. 4. 5. Ja, monsieur O'Malley. Det er mine børn. Hej, hvad er de søde. Er rigtigt, de har et flyvende tæppe? Og er det rigtigt, at vi skal ud og flyve på det? Så, Marie. Mor, har jeg også strålende safirøjne, der glimter som solen? Har jeg sagt det? Ja, de blev inspireret. Og så sagde de, at vi skulle flyve på et flyvende tæppe. Jamen, det jeg mente, ikke også? Det var... Er deres poetiske overtaget ud, monsieur O'Malley? Nej, men det jeg havde tænkt mig, det var altså nærmest sådan en sportsmodel, min skat. Du ved, sådan et... Sådan et flyvende tæppe. Kun til to.